Filmer du? Ja! Jeg filmer jo ikke dig, jeg filmer de to. Så lad være med at være negativ. Det kan ses. 1, 2, 3 nu. Jeg skulle have glemt at sætte den til. Hvordan er lærerne? De er meget flinke. Og tykke. Der er hende der Mathilde der. Filmer du? Ja. Baby! Hvordan er læringen? Læring? Jeg lærer sgu ikke så meget her. Hvorfor? Samarbejder I godt? Når vi er sammen i grupper, så plejer jeg ikke at lave noget. Det gør de. Ting. Hvad synes du generelt om dine lærer? Hvad? Hvad synes du generelt om dine lærer? Jeg har nogle gamle bryster. Sådan en gammel hænger. Jeg har min dansk. Kan du godt lide at gå i skole? Nej. Hvorfor? Det var jo alle sammen på et eller andet tidspunkt, så hvorfor fuck skal vi sidde i skolen? Jeg skal se den der! Jeg skal se